er den lille bager. Og her skal vi lære at lave mad, så når vi flytter hjemmefra, så har vi nogle opskrifter, vi kan kigge på, så vi kan lave vores egen mad. Ja. Og det er smart, synes jeg. Det er derfor, jeg valgte det. Ja. New friends of new times for a new game. May you untie my rusted chains. Time is now out of my veins. My blood is pure enough, gives you shelter. Thou wilt let all the snow get in. Hvad laver I? Vi er i gang med at skære frugt til en frugtsalat. Jeg er i gang med at skære pærer. Og mig er i gang med at skære chokoladestykker, der skal stå sammen med flødeskum. Vi skærer over på vores flødeskum til vores frugtsalat. Det er flødeskum klar. Jeg ved, hvad jeg tror, du er klar. Når du er færdig med pæren, så går du over i den okay? Har du puttet noget i? Starter vi, ligesom vi plejer, inden vi begynder at spise på det. Og det er allerførst med, at I lige præsenterer, hvad det er, I har lavet. Fordi i dag, der har I fået den samme opgave alle sammen. Og hvad er det? Vi skal lave frugtsalat. Æblemad. Men I fik frie hænder. Det vil sige, at hvis der var nogen, som ikke kunne lide appelsiner, så lå den bare være med at komme det i. Hvis der var nogen, som ikke kunne lide ananas, så lå den bare være med at komme det i. Hvis der var nogen, der gerne ville have rosiner i, så kom man det i, eller lå være med at komme noget i. Og når jeg nu kigger rundt, så kan I godt se, at der er nogen, som har kommet flødeskum i, og nogen har ikke flødeskum i. Men hvis vi starter hen ved Anna og Maria, hvad har I i jeres frugtsalat? Bananer, æbler, det der aprikos, halløjse der. Ferskner, ja. Ja, halløjse der. Ja. Og så er de der, ja, hvad er det? Mandarin. Ja. Og chokolade. Og flødeskum. Og flødeskum. Og sukker. Og sukker, ja. Det ser rigtig godt ud. Og misokolade. Ja. Hvad er der i jeres? I stedet for æbler valgte vi at putte pære i. Ja. Og så udskiftede vi citronsaften med ananassaft. Så har vi puttet rosiner, clementiner, bananer, og der er ferskner og ananas i, chokolade og flødeskum blandet med vanilje. Fint, det ser i hvert fald også godt ud. Så dig, Mathias. Hvad du arbejder alene? Ja. Ja, det kunne du godt tænke dig. Hvad har du kommet i dit? Banan, æble, mandariner og fersken. Ja. Og flødeskum.
Og så skulle ekstra på. Du var også inde og hente nogle nødder, var du ikke? Jo. Hvad var det, de hed? Sammen med nogen? Nej, overhovedet ikke. Nej, du vil også gerne lave det alene i dag. Der er ikke flødeskum i fjerde, de andre de har taget det hele frem. Så. Hawaii-ting, eller hvad fanden skal man kalde det? Det var jeg nu kaldte det. Hawaii? Hawaii-ting, ja. Long